var en af dem, der var med til at lave Matrix. Så det bliver spændende at se, hvad sådan en, der kan rykke ind på. På grøn bane, der har vi så den anden Black & Decker, og jeg ved ikke, om de er blevet tunet med Korn 40, eller om de kører en klassisk Korn 80. Men i hvert fald en god klassisk model, som her er blevet udstyret med nogle forhjul og noget flot pynt.